Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Olili. Her har vi fat i en super smart skuldertaske lavet i den her flotte mønstermix. Farverne er blå og grønne, og der er ikke to tasker, der er helt ens i mønstret. Men farvenuancen vil altid være den samme. Hvis vi ser på modellen her, så er der en stor lynhedslomme her bagpå. Ser vi fra side, kan vi se, at den er lidt smal i det. Det vil sige, når den hænger ned på hoften, så fylder den altså ikke så meget ud. Den kan stadigvæk rumme en masse. Har man ikke så meget i tasken, så har man den foldet ned. Har man meget i, så åbner man den op. Og det er simpelthen en skjult magnetlukning, der er. Nu kan der lige pludselig være meget mere nede i tasken. Den åbnes med lynlås i toppen. Og indeni ser vi et stort rummeligt rum. Der er to små rum i den ene side og lynlåsrum i den anden side. Skulderremmen her kan reguleres alt efter behov. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.